Servir um bife vindo de outro continente é uma prática comum em muitos restaurantes. E este chefe, de Copenhaga, revela com orgulho a origem das carnes. Mas transportar carne entre continentes não é uma prática amiga do ambiente. Na Dinamarca, a carne bovina é responsável por 55% das emissões relacionadas com a alimentação. Og det skyldes jo, at køer er så dårlig øh, en, en maskine. De, de smider jo øh, en, mellem 80 og 90 procent af den energi, de spiser som kropsvarme. Og derudover, så har de fire maver, og de bøvser, og det udleder metan. Como comer carne de aves ou peixe pode amenizar o problema, o restaurante decidiu alterar a emenda. Stort reduktionspotentiale ved at rykke til andre kødtyper, som for eksempel gris eller kylling, og så et et, et, noget større potentiale, hvis man kan rykke helt over til det plantet. Na Dinamarca, o consumo de carne bovina emite 8 milhões de toneladas de CO2 por ano, o equivalente a 40% da meta de redução de emissões do país. O governo não descarta a tributação. Vi kigger på alle muligheder, uh, og det vil sige, dels er vi i gang med at omstille vores fødevare uh, eh, vi er i gang med at kigge på, hvordan laver vi en afgift på produktion, blandt andet oksekød, uh, og så a Segundo a FAO, a criação de gado é responsável por 15% das emissões globais de gases com efeito de estufa.